dem er der ikke nogen af. Satan. Ved du, hvad de gjorde på Esbjerg Stadion? Der gik de faktisk rundt og solgte øl med sådan en lille... Ja, det burde de fandme også gøre. Ja, det burde de der. Det burde de gøre alle steder. Ja. Og så et pissoir samtidig. Ja. Jeg tror, han lavede mere fisk end godt. Ja, ja. Kun ned ad trapperne.